Med de forskellige moduler i The Experience lærer vi vores kunders frontpersonale om øl- og kundeservice og hjælper dem til at give gæsteoplevelser i verdensklasse. God service giver folk gode oplevelser, og gode oplevelser gør, at folk kommer igen, og det kan ses på salg. Her på Bryggen Spisehus bruger vi The Experience til oplæring af alt vores nye personale. Vi har 4 barer i Hjertet København, så vi får tit nyt personale, og der kan VR-brillerne virkelig hjælpe med at gøre oplæringen nemmere, hurtigere og mere effektivt. Personalet synes, det er super sjovt. De konkurrerer, og så snakker de også om det i hverdagen. De taler om, hvem der er bedst. De elsker konkurrencer. The Experience er vel det mest skalerbare træningskoncept. Vi når ud til flere kunder end nogensinde før. Allerede i år når vi at gøre over 5.000 tjenere og bartendere lidt klogere på øl og gode gæsteoplevelser. Efter vi begynder at bruge VR-brillerne, kan vi se, at folk har mere stolthed i faktisk at skænke en fadøl, fuldstændig som det skal være.